I denne explainer skal vi undersøge om, hvordan bør vi reagere på børnearbejde og dårlige arbejdsforhold i produktionen af vores varer. Dette er en stor global udfordring, der kræver vores opmærksomhed og handling. For at forstå problemet er det vigtigt at indse, at mange af de varer, vi nyder godt af i vores daglige liv, produceres under forhold, der krænker menneskerettigheder. Børnearbejde og dårlige arbejdsforhold er udbredte i nogle dele af verden, hvor virksomheder kan få fordele af lønninger på bekostning af sårbare samfundsgrupper, især børn. Andre kan også mene, at nogle samfund kan have kulturelle normer, som accepterer børnearbejde som en del af deres traditioner. Nogle argumenterer for, at det er vigtigt at respektere kulturel forskellighed og undgå at påtvinge vestlige standarder om arbejdsforhold. Men hvordan skal vi reagere på dette? Jeg tror, at vi har en forpligtelse til at gøre noget ved det. Det handler ikke kun om at købe et produkt. Det handler om at købe sig ind i et system, som respekterer menneskerettigheder og de rigtige arbejdsforhold. Vi kan starte med at være opmærksomme som forbrugere ved at vælge virksomheder, der er engageret i at gøre tingene rigtigt. Så kan vi sende et klart signal om, at vi ikke accepterer udnyttelse af billig arbejdskraft. Man kan også presse vores politikere til at indføre love, der beskytter arbejderne og forbyder børnearbejde. Så kommer virksomhederne også til at føle presset for at ændre deres praksis.